Hej og velkommen til Hvad gør man med Christina og Sanni. Den første pige hedder Camilla. Hun har spurgt, hvad gør man i den situation, at min kæreste har været med utro? Søde Camilla, du skal bare komme videre i livet. Du skal bare sige, fuck dig spasser, og så skal du bare lige ud og hore den af til en fest, og så finde en ny. Det er svaret på det. Hvad er dit svar? Altså, jeg vil prøve at vente lidt, og se hvad der sker. Jeg er ikke sådan en festdag, som du er. Okay. Næste. Så er der nogen, der har set, at jeg stod nede med min veninde, og de spørger, hvordan kan du nogensinde kysse din egen veninde? Og så siger jeg, det kan jeg, fordi at jeg er lidt. Ej, det er ikke det. Det kan jeg bare. Det er normalt. Så er der Kasper, der spørger, er det normalt, at jeg vågner om morgenen og er liderlig? Kasper, ja, hvad der? Det er fordi, du kunne have drømt et eller andet. Det er, altså, hvis du har tænkt på noget frækt om natten, eller du vil med en pige, du lige har tænkt på om natten, prøv lige lidt stiv. Og hvis du skal tisse om morgenen, det kan også godt være, det siger min bror. Det er rigtigt. Nå. Næste spørgsmål. Det er fra en, der hedder Signe. Hun er virkelig forelsket i sin bedste ven. Og hun ved ikke, hvad hun skal gøre. Hun ved ikke, hvad hun skal gøre. Altså, da jeg blev kæreste med min bedste ven, som lige har slået op i dag, der blev vi først bedste venner, og så kom vi sammen. Men vi er stadigvæk bedste venner, synes jeg. Men du skal bare sådan give dig god tid. Skriv meget med ham. Ja. Lav lidt hjerter af det. Mød ham et eller andet sted. Ja, gør også det. Det vil være en god idé. Chiller sammen. Ja. Chiller. Du kan også tage i Legoland med ham, og så lige tage en tur i Dragen, og så på samme sted. Det kan også godt hjælpe. Det gjorde vi nemlig. Nå. Næste spørgsmål er. Jeg er rigtig... Nej, det er fra en, der hedder Simon. Han er rigtig forelsket i en pige, der hedder Simone, og ved ikke, hvordan han skal sige det til hende. Der er gået 2 år med dem. Altså sådan, han har været forelsket i hende. Så du skal bare gå hen til hende, og så sige, hey du, jeg er forelsket i dig. Eller skriv det over Facebook eller mobil, hvis du har hendes nummer. Ja. Det bedste er, det vil nok på hendes nummer først. Ja, det ved det nok. Men det var alt for os i dag. Jeg håber, at jer herude vil lære nogle flere spørgsmål til os, så vi kan hjælpe jer. Det er så rigtigt.